Hej igen. Episode 2. Ja. Jo. Ja, vi er gået på jagt. Ja, ude i skoven. Vores hus er tæt på, ikke? Men Ude i skoven. Måske skulle vi have det der minimap, så vi kunne finde noget hus. Ej, det ved jeg ikke. lige meget. Ja, skelet. Har du fundet nogen? Jeg er en creeper og et skelet. Det er som sagt ved at blive sådan. Det er blevet lidt morgen. Ja, så skal vi gå ned og hente vores ting og flytte. Flytte. Jeg er lige blevet så glad for det. Skal vi ikke lige udforske den grotte færdig? Eller hvad? Jo, det kan jeg godt. Hvor fanden var vores Men det var sådan lidt, det gider man sådan ikke helt om dagen, hva'? What the fuck? Og der var... der var vores lille hus. Hvorfor fanden har du ikke lagt din egen ind i den der? Hvad? Du har ikke lagt din egen ind i ovnen? Jo, nej. Nå, okay. Kan du ikke lige gå ud foran huset, fordi jeg kan ikke rigtig finde dig? Der var noget. Hvad? Okay. What? Ja, her. Skal jeg slå dig? Kom ind i en bus. Jeg har en gave til dig, Mathias. Nå, hvor er det sød. Kast den. Ej, Jeg kommer tæt på. En gave til mig. Har du en gave til mig, Mathias? ja. Ja. Nå, kom vi gå ned ud, hvor skal det lort. Vil jeg en pickaxe, jeg skal komme til at tage begge. Ja. Ligger begge der, og sådan. Jeg ligger lige med de der ting. Jeg laver lige nogle fakler. Hvad? Nå, har du taget det der bone meal ned i, eller de der bones ned i chesten? Jeg fik ikke nogen bones. Jeg fik kun en pil. 2 sekunder, er der lige nogen, der ringer på min dør. Hey. Kom her, lille ven. Skal du hen? Skal du hen og lege? Fik ikke engang ved at sten. Nu skal vi skynde os. Ja, ned med sig. Så. Intet er sket her. Så de ser naturligt ud. Og så bare en masse coaster, nej. Fuck det skal bare. Sådan der. Stræbe ved at stille hans pickaxe. Kan ikke komme op. Nå. Hallo? Mathias? Ja, altså jeg er tilbage. Men hvad skete der for dig? Ja, det var random, der ringede på. Så en random dude. Hvad ville han? Han vil hente sin taske. Okay, så er nok ikke så random igen, vel? Eller hvis du... Godt være, at du bare låner taske ud til alle mulige folk på gaden, men... Ja. Chancen for det er ikke så stor. Det er bare en random en. Der er et eller andet. Hvad er vi på? 37. 37? Er det ikke 37? Jo, 35 nu. Okay. Det er lidt ned. Jeg kan lige sætte en tort. Og jeg har der fighter. Det står under alle. Der er jo lige sådan. Ja, det er en konge, altså. Så du skal køre. Så jeg trapper for mig. For mig svin. Der er lave. Fordi det lyser helt op derhen. Hvad fanden er vi? Hvad lag er... Okay, shit. Vi er faktisk ret lavt. Langt nede. Nede? Nede? Der er lag... hvad laver den? Jeg synes ikke, lavaen ser så flot ud. Der er en zombie. Nej, den er ikke så flot. Nej, jeg synes fandme, den er grim. Jeg er også lidt skuffet. Der er en zombie bag dig. Ja. Der er noget iron herovre, så jeg. Vi vil lige have lidt lys. Ja, tak. Kan vi begynde at hugge det her iron? Så finder jeg bare mod diamond allerede. Løgn, hvis vi gør det.
Håber jeg ikke. Eller hvad? Jeg håber selvfølgelig, jeg finder noget. Lol, det er fucking lov ind. Lige når jeg siger, at vi finder noget diamond, ikke? Så finder vi 5 diamond. Så er der fandme Kan du lige lave en ovn hernede? Okay. Ja, jeg tror, det var. Så vi kan lave en iron pickaxe. Ja, men hvis du lige har noget træ til mig. Har du ikke nogen kul? Jo. Der er kul lige deroppe. Jamen, du har da ikke noget træ, vel? Nej. Så skal vi op alligevel. Så jeg venter hernede. Det lille svin. Ja, din konge, Mathias. Så skal jeg se, om jeg kan finde op. Vi kan godt lige have sat noget cobblestone der. Jeg får vild. Er det den her vej? Det er whetstone. Jeg kan ikke finde op. Det er ikke så godt. Måske. Det er den her vej, tror jeg. Det var den. Okay, jeg hakker lige noget kul. Jeg har fundet det. Okay, så skal du bare have, du kan bare lige så godt lave en deroppe, okay? En ovn, ikke? Jo. Der er meget. Mange dejlige sager her. Sådan, så fandt jeg dig. Så fandt jeg op. Jeg hentede lige noget træ, så vi kan lave et jeg laver bare en ovn deroppe, ikke? Mathias, Ja. har ikke mus-stemme på nu? Jo, kan du ikke slå den fra? Jeg hader det. Okay, jo. Du ved godt, jeg hader det igen. Det er jo ikke engang det, jeg ville, ikke? Men det var fordi, sådan, de der knapper, de sidder sådan tæt på hinanden, og så kommer lige tryk lidt forkert en gang imellem. Kan du ikke også lave en pickaxe til mig? Jeg har taget noget ting med noget træ med noget. Okay, jeg har allerede fundet mere diamond igen. Har du? Ja. Vi er så lucky, Hansen. Ja. Vi finder altid diamond. Ja. Nu må vi se, om jeg overlever på vej ned med 3 hjerter. 3 hjerter. Da. Jeg har også kun 3 hjerter. Jeg skal lige finde dit navn. To hjerter. Er det ikke den, var nu? Jo, det er det. Jo, så fandt jeg det. Nej. Det var ikke der. Shit, der er en zombie. Det er ikke der. Anton, har du ødelagt det der cobblestone? Du har ikke set mig. Anton, der er en zombie efter mig. Jeg kan lære det. Jeg er bange. Se, der er noget der, ikke? Ja. Og så er der også noget... Vi skulle have sådan en spand vand med. Det er sådan meget godt. Ja, der er vand lige derovre, så kan vi bare lave en spand. Ja, okay. Lav lige sådan en der. Sætter den. Det skal lige sætte her. Okay. Kan vi også lige tage noget redstone, når vi er på? Jo. Så lige sådan. Ja. Hold ovnen. Den er flot, ikke? Flot, synes du ikke? Jo, kom nu, Anton, for helvede. Okay. Du skal også lige sætte dit arme ind. Ja, det gør nu. Så er vi 8. Så kan vi lave en spand og en... Ja, og hvor var det andet? Der er en zombie deroppe. Altså, Jamen, den er... står sådan en zombie lige der. Den kan ikke gøre sådan noget. Tager lige noget mere iron. Jeg kan gøre den noget. Hvis jeg kan komme hen til den. Der er min fine ven. Er den dum nok? Ja. Kom her. Den er død. Og så får jeg lidt XP. Mathias? Der er også diamond herhen. Er der? Ja. Shit, vi har fået meget diamond. Vi går lige sammen. Hvor er der diamond henne? Dernede. Dernede. Men se, vi skal lige have noget... Se, vi skal lige sørge for, at der ikke er lava. Ja. Anton, gå lige med herover og tage det andet diamond. Ja, men det skal lige... Hey, Hvor var det må jeg lige få lidt mere træ? Ja, du kan lige lave det noget. Jeg vil have træ nu. Det mand.
Jeg er fristet. Driller os lige. Jeg er fristet. Jeg må lige få det der træ. Yes. Vælg lidt. Prøv lige at tage det der. Jeg skal ikke lige vente, Mathias. Jeg tror noget af det er sikkert nu. Det tror jeg, den er sikker. Ja. Pis. Mister vi den ene? Ja. Vi har 8 nu. Skuffet. Vi kunne have haft 9, Mathias. Vi kunne have haft 9. Hvor det meget 9 er? Det er fucking meget, mand. Rend nu. Fucking mere end 8. Giv mig lige noget til det. Der er noget 3. For helvede. Tag det. Det er 5. Jeg har taget 5. Der er creeper. Nå, hvor? Lige der. Nå, Skyt mig. Jeg har diamond. Det er fandme ikke så god til at passe på det. Prøv at se. Hvorfor kommer sådan nogle små lortehuller? Antal, kan vi lige lave en chest, så jeg ikke et diamond på mig? Mining chest. Godt bare fuck off. Vi ødelægger den blok ovenover, ikke? Og jeg går og tager det andet diamond. Og vi skal lige lave en spand vand. Har du lavet det? Nej, ikke nu. Jeg er langsomt til det her nu. Nej, vi mangler... Der ligger noget iron i chesten. Ja, okay. Okay. Okay, ja. Vi samler redstone. Okay. Det er ikke lige det, jeg ville. Altså, den lave bag det. Det lave. Jeg tror... Fuck. Jeg tager lige en til cobblestone, og du har du gjort det, ikke? Super. Okay, vent. Er den sikker? Kom nu. Ja! Fik du? Jeg er lidt bange for det der. Men Der bliver diamond herovre, Anson. er der? Ja. But, jeg bliver sådan rigtig ked af det, fordi så mister vi bare en der. Der er skelet, der skyder på mig. Skelet. Ja. Så tager vi også bare lige guld. Fuck. Shit, der er et skelet deroppe, Anson. Hvor meget liv har du? Jeg er fuld. Nak den. Kom så. Nej, det er ikke det, jeg ville. Klar. Så tager det her diamond imens. Jeg tager mit diamond. Pas på mit diamond, Mathias. Det er bare med det chesten. Nu har vi 9, men på tænk, Mathias, vi kunne have haft 10. Nu har vi 10. Vi kunne have haft 10. Vi kunne have haft 11 nu, ikke? Jeg er skuffet. Nej, du skal ikke vælge. Vil du ned i lavaen? Mm. Der er mere guld. Hey. Jeg tror snart, vi skal løbe op. Ja. Altså, jeg har ikke helt styr på det med de her episoder, hvor lange de skal være. De skal sådan 10 minutter kvarter, er det ikke det? Ja, det tror jeg. Det man siger. Det bliver sådan 50-50, ikke? Ja. Ja. Hvad er du for en? Nej, det var ikke. Nej. Det synes jeg ikke er en god idé. Læg. Zombie. Hvorfor er du så bange for dem? Jeg har sindssygt lidt liv. Vi spiller på easy. Rend mig. Tror jeg. Okay, skal vi smutte op? Ja, du bærer det. Hvor meget liv har du? Creeper. Forgav din lorte creeper. Nej. Fuck! Hvad skal jeg få det, man? Det var alle vores diamonds der bare lige røg ned i lavaen. Chesten sprang igen. Så... Jo, den gjorde. Nej. Jo. Jeg kunne se det, Anton. Nej. Det kunne du ikke. Det var sådan noget lag, så du kunne ikke se det. Ja, Anton. Nå, skal vi så sige, at vi stopper her igen? Ja. Og så... Så i næste episode, så har vi lige fået alt det der diamond op i. Ja, og så starter vi med at finde et dejligt nyt hjem. Ja. Ja, det bliver rigtig lækkert. Det
bliver rigtig dejligt. Ja, skal vi afslutte det her? Ja. Hej. Hey. Hej, hej. Au. Hvad? Jeg siger bare af, fordi jeg faldt ned fra et træ. Hej, Mustem. Ja, det her. Det her. Okay. Vi ses. Vi ses. Hej. Kæmpe. Lidt. Ej, Anton. Sådan går det, når man spiser chips. Du udlægger alle vores tortys. Ej, det gør du ikke. Ned med sig. Kom, bitch. Nå. Ja. Det er trist.